Ligesom urmennesket bruger moderne mennesker altså stadig sanserne i jagten på nyt bytte eller indkøb. Hjernen til at købe, det er der selv sagt penge i. Mange penge. Så selvom neuromarketing er noget relativt nyt, så er det allerede en milliardforretning. Det handler om milliarder af kroner, hvis store virksomheder kan kapre blot nogle få procent af forbrugerne på verdensplan. Derfor vil producenter og reklamebureauer give meget for at vide, hvad det er, der fanger vores opmærksomhed, når vi for eksempel bevæger os en tur ned mellem hylderne i et supermarked. Denne her tur ned mellem hylderne med toiletpapir kunne være et supermarked i Hongkong, Hamborg eller Helsingør. Men i virkeligheden er vi på et kontor i Birmingham i Storbritannien foran en computer med et helt særligt program, som Guy Stodden er ekspert i. Okay. I'll leave you to it. So if you just sit as you are and then just go shop for me please. Indkøbsturen styres med denne her. What we have here is the capability to record all behaviors of a shopper in a store, so where they look, where they go, what they pick up, what they purchase, the amount which they even sort of examine things as well. Computerprogrammet registrerer nemlig, hvad kunden kigger på. De blå prikker viser, hvor øjet lige har været, de røde, hvor øjet er nu. Systemet hedder eye tracking. For nylig betød oplysningerne fra eye tracking, at en type babyprodukter blev placeret et andet sted i butikken, og det virkede. Salget steg med 18%. 18% in baby care, that's millions of dollars. Absolutely millions of dollars. Derfor har den verdensomspændende reklamevirksomhed Millward Brown specialiseret sig i neuromarketing. Med 77 kontorer i 51 lande tester og researcher de for nogle af verdens største virksomheder. Den slags teknologi, vi før så demonstreret på Thereses hoved i en dansk butik, er her i Millward Brown blevet til en millionforretning. Graham Page fortæller, hvordan de sidste nye testmetoder kan afsløre, hvad der foregår helt inde i hovedet på forbrugerne. These sorts of tools allow us to perhaps go beyond what people say to get at some of the things that they may not themselves realize are important, and therefore get a more rounded view of what's really affecting people and what they'll really like and not like. Et elektronisk pandebånd som det her, udstyret med særligt følsomme sensorer, bruges i store testforløb i USA og Asien. The combination of these sensors can help us pick that up and understand moment by moment what's happening, what people are, whether people are thinking or feeling. Her ser vi et pandebånd i aktion. Søjlen til venstre aflæser følelsesudsving, søjlen til højre tankevirksomhed. Almindelige spørgeundersøgelser giver ikke altid ærlige svar. Især i Asien holder forbrugerne igen med deres ærlige mening. Because in conventional surveys or focus groups, Asian consumers are often more polite. Den nye teknologi er en genvej til ærlige reaktioner. Et andet computerprogram aflæser folks mimik, mens de ser reklamer. Emotional reactions often show on our face in a way that we are either not aware of or don't control. Der sker mange indkøb, når vi er travlt, og så er vi mere impulsive. If people are in a hurry and in a rush, they will probably be guided much more by their instincts and by kind of what automatically comes to mind. Neuromarketing er stort, og det vokser. We will, you know, easily double the amount of work that we do this year compared to last year. It's a, you know, very strong growth area. You know, we've now done something like 300 projects for 100 different clients. Men påvirkningen af vores købehjerne foregår også, når vi er langt væk fra varehylder og reklamer. Vi har jo nok alle sammen prøvet at få anbefalet en vare eller ligefrem en hel butik af en bekendt, og derefter gået efter den, og det er der sådan set ikke noget underligt i. Anbefalinger fra venner og bekendte virker simpelthen. Det skyldes, at hjernen så at sige har paraderne nede over for folk, vi godt kan lide, og det bliver nu udnyttet som nok et salgstrik. Maria Barfod er DJ, yogainstruktør, PR-ansvarlig og populær blogger på modebladet Cover. Jeg favner bredt. Jeg kender mange mennesker. Derfor er hun valgt som ambassadør for Adidas sammen med andre undergrundstrendsættere som danseren Stephanie Nguyen og rapperen Stanley Most. De er jo utrolig dygtige til det, de beskæftiger sig med, og dermed har de jo også en masse beundrere og, ikke man kan kalde det fans, men omgangskreds. Ambassadørerne optræder i dokumentaragtige film, der figurerer på nettet.
Der er ikke noget krav om, hvordan ambassadørerne skal reklamere, og hvor ofte de skal gå i tøjet. Jeg er forhåbentlig en god ambassadør, så jeg går ud og spiller forhåbentlig noget god musik, som folk kan lide. Og den vej synes de måske sådan, hvad er det måske, hun er på? Eller hvad er det for en type, hun er? Det her det er jo en af de produkter, der har gjort det meget godt. Og også på arbejdspladser, for eksempel her på Danmarks Radio, bliver vi påvirket af, hvad kollegerne har på eller anbefaler. Hvis du tager, nu er der jo Adidas mærke, kan man jo se her. Martin Lindstrøm lever af at fortælle verdens største virksomheder, hvad de skal gøre for at sælge mere. Han har for nylig lavet et eksperiment i USA, hvor en amerikansk mønsterfamilie anbefalede løs af produkter i 2 måneder, uden at deres venner vidste, hvad de blev udsat for. Målet var at se, hvor meget almindelige mennesker kan påvirke andre til at købe. Det er ubetinget det mest magtfulde, jeg nogensinde har set i min karriere, af hvordan du kan sprede rygtet og få folk til at købe et brand. Okay, so this my favorite thing is called Prosecco. This det vi så, det var, at 9 ud af 10 af alle de brands, som den her familie anbefalede, blev købt ikke bare af de folk, som der var rundt om dem, men af mere end 1000 mennesker efterfølgende. Så vi så altså et salg i Los Angeles, hvor det her det foregik, som gik sådan her på stort set alle de her brands, der var involveret. Fordi rygtet havde spredt sig? Fordi rygtet havde spredt sig. I USA har blandt andre McDonald's gennem mødre forsøgt at sprede rygtet om, at maden i virkeligheden ikke er så usund. Og de skjulte ambassadører er noget, vi vil se mere til fremover, spår Martin Lindstrøm. Det er individuelle, der er peget ud. De er ikke berømte. De er bare meget respekteret i deres lokale grupper. Og de får i fremtiden en løn til at sprede rygterne meget systematisk. Det her det er Rune RK og Stanley Most over nummeret. Ifølge markedsføringsloven skal forbrugerne vide det, når de bliver udsat for reklame. Men det sker ikke i praksis, når for eksempel Adidas-ambassadøren Stanley Most optræder i sponsortøj i Godmorgen Danmark. Og Maria Barfod er klar over, at folk ikke nødvendigvis ved, at hun har et samarbejde med Adidas. Jeg ved ikke, om folk ved det. Altså, hvis man har set videoen, så er jeg ret sikker på, at folk tænker, om det er fordi, hun er med i den video, at hun har Adidas på. Men hvis man ikke har set den, så tror jeg ikke, nej, at man umiddelbart kan se det. Så kan man blive inspireret af det. Hvad Adidas har øget salget med ved hjælp af ambassadørerne er hemmeligt, men... Helt klart har det været en tilfredsstillende investering. Og indtil videre er ambassadørerne ikke hemmelige. Vi arbejder ikke med skjulte brand messages i Adidas, mens på nuværende tidspunkt, og, ja, og man kender en grænse, det tror jeg ikke, der er nogen, der kender, hvor det her det bevæger sig hen. Vores hjerne er altså under konstant påvirkning af beskeder om at bruge penge. Men hvordan den påvirkes og af hvad, det satte vi jo et forsøg i gang for at finde ud af. Vi skal en tur tilbage og se resultatet af vores testpersons indkøbstur. Nu sætter vi Therese og vores forsker Thomas Ramshøj til at se optagelserne igennem. Vi skal for første gang se, hvordan hjernen arbejder under en indkøbstur. Det, der kan tyde på, det er, at der er stærk visuel opmærksomhed på indkøbssedlen for eksempel. Der sker der noget derinde. Det, som er interessant, det er også at se, at pludselig kommer der sådan nogle flash. På skærmen kan Thomas Ramshøj og vi andre se, at jo varmere farver der er på den lille hjerne i hjørnet, jo mere sker der inde i Thereses hjerne. Og specielt når Therese skal til at vælge en vare, er der gang i tankerne. Det ser ud til, at aktiviteten er gået op. Groft set ser det ud til, at der er større spredning, kan man sige. Ikke? Og du kan sige, at i det, hun tager den, så sker der faktisk en ændring. Der sker det her med, at i det, hun tager den op og holder den, så er der mere intensiv aktivering. Her, hvor hun går, så er der mere sporadisk aktivitet. Når man går der og handler, så ender man jo ikke, at der sker både sådan, nu tager jeg noget op, og så gør min hjerne noget bestemt, og det er sådan lidt overraskende. Der er mange ting, der skal ske samtidig, når en så hverdagsagtig ting, som at vælge lidt kylling i disken og lægge det i kurven, skal udføres. Her skal hun vælge noget karry. Hun står sådan set, at du kan se, at der sker utrolig store. Så rekrutteringen er stort set helt i anden på det her tidspunkt. Hun står og forhandler med, hvad skal det være? Hun søger forskellige dele af hylden. Hvis du lægger mærke til det, så vælger hun faktisk noget fra de 2 øverste hylder. Det er sådan en generel trend, at man vælger faktisk. Man er mere tilbøjelig til at vælge fra de øverste 2 hylder.
i det her tilfælde ledte jeg efter noget helt bestemt, men det er klart, at man bliver påvirket af, at hvad står der, hvad får man lige i hovedet. Går jeg ind i isafdelingen, så slår den helt ud. Det har jeg så set fra siden her, øjnene vil være her, ikke? Og du kan se hele tiden, at der er en masse sådan forhandling, der finder sted. Det er ikke kun den avancerede hjernescanner, der afslører, hvad der frister Therese. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så har hun ikke fået besked på at købe noget slik, men hun er, meget, meget, hun er ret fristet, hvis jeg ikke tager fejl. Jeg er tilbøjelig til at sige, at han kan se en masse aktivitet, fordi det er noget sødt, det er noget slik. Jeg ved ikke, om det hænger sammen, men det kunne det sikkert sagtens. Det gode spørgsmål er så, om vi er tættere på at finde Thereses købeknap. Jeg tror, altså vi skal ikke sige købeknappen, fordi der er ikke et enkelt sted, hvor der er en knap. Men man kan måske sige noget om, hvilke dele af hjernen, som ser ud til at reagere mere, og som forudsiger med større sikkerhed, hvad folk vil vælge. Den spritnye metode til at scanne folk direkte, mens de handler, åbner for en masse nye muligheder og ikke mindst etiske overvejelser. En af de store etiske problemer her, det er jo, at folk kan få adgang til folk og information om folk, som de ikke selv er klar over. Når vi handler, foregår der nemlig mange ubevidste ting, som vi ikke selv er herre over. Det vi finder typisk, det er også, at hjernen den meget tit vælger, før man selv er klar over det. Det kan godt være, at vi ikke fandt Thereses købeknap med vores pionerforsøg, men tanken om, at de leder efter den, er ikke rar. Nej, det kan jeg ikke særlig godt lide, det der med, at man går ind og så bliver påvirket. Altså, det ved vi jo godt, vi gør, men til hvilket punkt? Altså, jeg har ikke lyst til at skulle præge, så nu skal du købe nogle bestemte ting, fordi vi ved noget om dig, som du ikke ved. Det bryder mig ikke om. Ja, det at købe ind sætter altså godt gang i hjernevendingerne deroppe. Og uden helt at kunne sige, hvorfor, så vælger vi nogle mærker og nogle varer frem for andre. Måske fordi der er brugt neuromarketing til at lukke vores hjerne. Spørgsmålet er så, hvad det betyder for os forbrugere med alt det her skjulte reklame. Ja, som vi skal se her, så er det i hvert fald givet producenter og reklamefolk et gevaldigt forspring. Ja, den er god. Det er rigtig en frisk sommer. Dufte, lyde eller en overbevisende bemærkning i gode venners lag. Vi bliver påvirket konstant, også når vi er ude at bruge penge. Søren Askegaard er professor i marketing og management på Syddansk Universitet. Han mener, at når producenterne tyr til neuromarketing, så er det især fordi forbrugerne er blevet bedre til at gennemskue traditionelle reklamer. Derfor gælder det om at påvirke forbrugerne, når de mindst forventer det. Det handler meget om at fange os, når vi ikke lige er opmærksomme på, at her står vi over for genren reklame. Neuromarketing giver erhvervslivet et forspring, mener Jan Sarskovski, der er lektor i markedsføringsret. De erhvervsdrivende har væsentligt bedre indsigt i forbrugeradfærd og hvordan vi bliver påvirket af markedsføring, end den almindelige forbruger har. Forbrugerombudsmanden kan godt se, hvad producenter og reklamefolk bruger deres nye forspring til. Vi bliver påvirket til at købe noget, som vi måske ikke lige havde regnet med, at vi ville købe. Det er jo den måde, det fungerer på, at vi køber mere, end vi egentlig havde forestillet os. Påvirkningen af sanserne, for eksempel med dufte, er ikke ulovligt, fortæller forbrugerombudsmanden. Som lovgivningen er i dag, er der ikke noget til hinder for at bruge dufte som virkemiddel. I bought it as a purse. Mere kritisk er det med den nye trend, hvor firmaer betaler meningsdannere for at påvirke deres venner eller fans, mener Søren Askegaard. Der er eksempler på markedsføring, hvor man går ind og ændrer relationer mellem mennesker, og der synes jeg, man går over en grænse. Det har alle dage været et problem at udnytte de private relationer, der er mellem forbrugerne. Fordi forbrugere har en tendens til at blive mere påvirket af det, deres venner siger, end det, som virksomhederne siger. Selvom forbrugerne hver eneste dag påvirkes af de nye markedsføringsteknikker, så er der endnu ikke et eneste eksempel på, at myndighederne er skredet ind. Det er nemlig meget vanskeligt at bevise, hvornår der er tale om vildledning eller skjult reklame. Og der skal være et rimelig sikkert bevis for, at jeg kan... ...som heller ikke kan retsforfølge. Det kniber for domstolene at følge med udviklingen, mener Jan Sarskovski. Det, der er problemet, det er, at altså, domstolen, især EU-domstolen, har en tendens til at tillægge forbrugerne væsentligt mere rationalitet, end vi reelt har. I en ny bog opfordrer han domstolene til at tage den nye viden om neuromarketing mere alvorligt. Og han har dette råd til forbrugerne. Hvis man lige pludselig får lyst til at købe et produkt, som man ikke havde forestillet sig, man ville købe,
så kunne det godt være, at man lige skulle stoppe op og tælle til 10 eller sove på det, inden man køber produktet. Ja, konklusionen er simpelthen den ældgamle snusfornuftige. Tæl til 10, før du hiver dankortet frem, hvis du altså vil være sikker på, at det er det helt rigtige køb. Penge er slut for i aften, men vi er tilbage igen næste onsdag, hvor vi sætter fokus på